De næste par minutter vil jeg fortælle om, hvorfor det godt kan betale sig, at du søger jobs, hvor du kun opfylder 50% af kravene i jobopslaget. Og jeg vil give dig 3 eksempler på jobopslag, og det er både på specialister og lederniveau, hvor de her 50% kommer i spil. I mit arbejde som jobcoach, der sidder jeg ofte med de personer, som er i forløb hos mig, og diskuterer lidt jobopslag. Hvad er det for nogle jobopslag, der vedkommende skal søge eller ej? Og der fortæller jeg ofte omkring den her 50% regel eller en tommelfingerregel om, at hvis du opfylder det, så kan det faktisk godt betale sig at overveje at søge stillingen. For jeg har set gang på gang personer komme til interview, på trods af, at de kun, kan man sige, opfylder 50% af kravene i jobopslaget. Og nu vil jeg forklare dig, hvad jeg mener med det. Det, jeg mener med de 50%, det er, at det kan sagtens være, at du ikke opfylder samtlige krav i et jobopslag, og der er alt for mange sider og prøver at tække af, jamen jeg skal opfylde de 100%, før jeg overhovedet søger jobbet, og det skal du ikke, fordi et jobopslag er af natur en eller anden form for opskrift på, hvem kunne personen se ud, og det er jo aldrig nødvendigvis præcis den, man ender med at ansætte. Og et jobopslag har som funktion at tiltrække kandidater. Det er jo ikke at ansætte kandidater, det er at tiltrække de rigtige kandidater. Så derfor så kan jobopslaget godt skrives på mange forskellige måder for at kunne tiltrække de rette kandidater. Så lad være med at se jobopslaget som den eneste sandhed i verden, og hvis du ikke opfylder 100%, jamen så er du slet ikke egnet. Og nu vil jeg lige give 3 eksempler på jobopslag, som er meget forskellige, og det er selvfølgelig inden for forskellige funktioner, og det kan sagtens være, at din profil overhovedet ikke passer til nogle af de her profiler eller jobopslag, men det er ikke meningen, det er bare at fortælle om, hvad det er for nogle forskellige jobopslag, hvor der er forskellige krav, og så kan du sådan set overføre det formentlig til din egen jobopslag, som passer bedre til din profil. Hvis vi skal kigge på en profil her, det er sådan en profil inden for en økonomiprofil, som jeg har fundet. Og der er det en god måde at læse kravene bagfra, fordi der kommer først de lidt mere hardcore måske krav i begyndelsen, og så bliver det lidt mere udvandet. Og du kan sagtens opfylde 50% ved at læse kravene igennem og tænke på, jamen er det noget, som jeg egentlig vil kunne formulere og fortælle om. Hvis vi går nederst her, så siger den noget omkring, at man skulle kommunikere på dansk og engelsk. Det er jo et krav, som er til at forholde sig til. Og hvis du kan det nogenlunde, jamen så er der en opfyldelse her. Så står der at trives med stor selvstændighed og bred kontraktflade. Jamen, det kan du også fortælle om, formentlig, hvis du har haft det i tidligere jobs og kan lide det. Har forståelse for internationale økonomiske forhold. Det er en ting, som kan være meget et lidt mere firkantet krav i forhold til det her. Så det kan godt være, at du måske ikke nødvendigvis lige opfylder præcis det punkt. Har du så i stedet for et analytisk og stærkt, og du arbejder struktureret, så opfylder du det krav. Og så selvfølgelig er der en eller anden form for erfaring, du skal have med noget regnskab osv. Så her er der rigtig mange, der vil kunne opfylde de her krav. Og hvis du læser det, jamen jeg skal kunne både regnskab, jeg skal være 100 meter mester i både regnskab, rapportering og økonomistyring. Det er ikke det, der står. Der står, om du har erfaring med, og erfaring kan være jo meget eller lidt erfaring, og der kan være nogle punkter, hvor du har mere erfaring end andre punkter. Så det kan godt være, hvis du er super stærk i rapportering, og så mindre stærk i regnskab, jamen det er okay, så er du egnet i forhold til det. Kan du arbejde en lille smule struktureret, så er du også egnet ved det. Kan du arbejde selvstændigt osv. og kommunikere, så er du over de her 50%, og dermed bør du overveje og søge stilling, hvis du har en økonomiprofil. Et andet eksempel, det er, jeg tror det er Toms chokolade eller sådan noget, jeg har fundet. Det er, der er der et krav omkring SAP, Excel og gerne D4. Det er specifikt i forhold til det her opslag. Har kendskab til. Hvad betyder det? Det betyder, om du har haft berøring. Og det kan være enten, de nævner SAP og Excel og D4. Hvis du ikke har D4 eller så meget Excel, så kan det være, du har, i SAP. Så det
det er lidt forskelligt. Altså lad være med at tyde det så specifikt, at jeg skal have præcis SAP og Excel, kende alt til det. Nej, hvis du har haft noget berøring med SAP-system eller Excel osv., så opfylder du det her. Arbejder du grundigt og trives osv., det gør du. Er du nysgerrig og føler, at ingredienser, produkter osv., det inden for det område er interessant, det gør du selvfølgelig. Så er der noget omkring naturvidenskabelig uddannelse, enten på bachelor eller kandidat. Og det kan være enten det ene eller andet, men det behøver ikke nødvendigvis at være. De forestiller sig bare, at du måske nok kommer med det. Men hvis du kommer med en anden uddannelse, så er det formentlig også okay, fordi så kan det være, at du kompenserer på nogle andre punkter. Så det er slet ikke så... Og så er der selvfølgelig noget omkring viden omkring produktudvikling osv. Så altså her igen, opfylder du omkring de her 50% af sådan et job, så bør du overveje at søge det, fordi du behøver ikke at kunne alle 100% af alle kravene. Det sidste er sådan mere et lederjob, og nu er ledelse, det kan være mange ting og strategiarbejde, men hvis vi ser nederst, jamen der er noget omkring at have nogle økonomiske kompetencer. Ja, det kan være, at du er stærk eller mindre stærk i det, og hvis du ikke er så stærk i det, så har du stadigvæk måske nogle økonomiske kompetencer. Nu står der solid. Altså hvad betyder solid? Altså betyder det, at man ikke har lavet andet i sit liv end at haft med økonomiske kompetencer at gøre. Nej, det behøver det ikke at være. Det kan sagtens være, at du har kendskab til og har nogle økonomiske kompetencer. Det kan være i mange forskellige retninger. Så er der noget omkring altså erfaring inden for service, viden, kvalitet i leverancer. Ja, det er et bredt krav, og det kan være, at du også opfylder det. Videregående uddannelse eller erfaring på et niveau. Det vil sige, det er ikke et krav, du har uddannelsen. Det er heller ikke et krav, hvis du ikke har uddannelsen. Det kan være, at det er, hvis du har noget erfaring, som ligesom matcher, at du ikke har en uddannelse. Så her kan du både have en uddannelse, du kan også ikke have en uddannelse. Så forestiller de sig, at du er på stabsniveau eller direktørniveau. Jamen, hvad er det? Altså, direktør, der er et vist niveau, men stabschefniveau, det kan være også på mellemlederniveau, så der er flere forskellige niveauer, du er relevant for. Så er der alt muligt omkring inddragelse, dialog og lytte og samtale og skabe retning og så videre. Det er sådan en klassisk lederrolle, og alle øvrigt står der omkring strategisk tænkning og så videre. Altså, men de 50%, det kan du, hvis du er en lederprofil, og du selvfølgelig er inden for det her område, jamen så kan du meget let nå de der 50%. Og derfor vil jeg lidt fortælle dig om, hvad der er sådan 3 sandheder, jeg lige vil fortælle dig om i forhold til de her 50%. For det første er, som kandidat vil du altid være stærkere inden for nogle områder end andre områder. Det vil sige, i et jobopslag, der siger man tit, at du skal være stærk inden for det, du skal have solid, du skal have kendskab osv. Og det betyder ikke nødvendigvis, at du skal kunne alle ting 100%. Du må gerne være stærk inden for et område, og det er kun godt, du er det inden for et område. Og så kan det være, at du er mindre stærk inden for et andet område, og det gør ikke noget. Du skal bare huske at fremhæve det, du er stærk inden for. Nummer 2 sandhed er lidt, at den kandidat, der bliver ansat, det er ikke nødvendigvis den, der opfylder alle 100% af kravene i jobopslaget. Det er meget, meget sjældent, fordi der er meget andet, det kommer an på. Det kan være kemi, og det kan være, at man ved, så ved et interview, så ved man, okay, her er du lidt sværere på det punkt, det havde vi måske forestillet os, men så kompenserer du så, fordi du er meget stærk på et andet punkt. Så lad være med at tænke på at opfylde det her jobopslag, kravene til jobopslag 100%. Fordi et jobopslag, det har til formål at tiltrække kandidater. That's it. Det er det, som et jobopslag har til formål. Og det er meget tit, at jobopslag de genbruges, det vil sige, hver gang så skriver man poster man det samme opslag, fordi man har været i stand til at tiltrække nogle dygtige kandidater. Det giver en idé om, hvad du skal være, hvad det er for en kandidat, de kigger efter, men det er ikke firkantet lige præcis det som den person, der bliver ansat til slut. Og så vil jeg sige også, den ansættende leder, hiring manager,
kære person har mange navne, leder har en eller anden idé om, hvem han eller hun vil ansætte. Så der er en vision om, det er sikkert sådan her, jeg kan forestille mig. Men du kan være med til at forandre det billede. Så når du kommer ind til et interview, så kan du være med til at faktisk skrive det jobopslag, som vil være det, som personen, som virksomheden ansætter på. Fordi du kan være med til at forandre det billede, som den ansættende leder har i forvejen. Så i begyndelsen har en ansættende leder måske en idé om en kandidat, men hvis vedkommende så møder dig, og med de stærke kompetencer, du har inden for noget felt, så kan det sagtens være, at det er dig, der bliver ansat, fordi du lige præcis er stærk inden for et område, og det kan godt være, at det andet område, som man egentlig forestillede sig, var vigtigt, at det i virkeligheden ikke det stadigvæk er vigtigt, men så kan man lære dig det, og fordi du kompenserer på nogle andre områder, hvor du er meget, meget stærkere. Så se det her jobopslag som en opskrift. En opskrift, som er vejledende, som ikke nødvendigvis skal følges til punkt og prikke, men som er sådan en slags guideline på, hvad det er for en kandidat, virksomheden kigger efter. Og hvis du opfylder minimum 50% af jobopslaget, så synes jeg, at det er værd for dig at søge. Og jeg har set gentagne gange personer med de personer, jeg arbejder sammen med i jobforløb, at de bliver inviteret til jobsamtale, på trods af, at de kun, kan man sige, opfylder 50% af jobopslaget. Så det er noget, du virkelig skal overveje. Hvis du vil høre mere om, hvordan jeg arbejder med jobkandidater, eller de personer, som er i forløb hos mig, hvor vi blandt andet taler om jobopslag, og om man er kvalificeret eller bør søge stillingen, så har jeg efterladt lige et link til en video, som forklarer nærmere om det forløb.